Kære studerende på matematikholdet for Peter Sars, vi skal prøve at arbejde med noget lasercut i dag i FabLab København. Det er nemlig ikke irrelevant, hvor det er henad, fordi det er lidt forskelligt, hvordan man gør det. Det vi skal lave, det er et tandgram-spil, tror jeg man kalder det, som ser nogenlunde sådan der ud. Og det skal I... Jeg viser, hvordan man gør det, og der er selvfølgelig 117 måder at gøre det på. Men det første, I skal gøre, det er simpelthen at hente det her, der hedder GIMP Downloads. Og der er selvfølgelig både til Mac og PC og alt muligt andet. Og når I så har fundet GIMP, så laver I en Google-søgning efter LaserCut Tangram. Og så skal det være det her særlige filformat, der hedder SVG. I må også godt lave den selv, men nu viser jeg bare lige en måde at gøre det på. Ikke? LaserCut Tangram SVG. Og der kan jeg se her, at der er et link til Thingiverse, et sted, hvor man kan finde rigtig mange spændende ting. Det, der er det gode ved at søge på Google og SVG, det er, at så kan du finde den ting på Thingiverse, der rent faktisk har en SVG-fil i sig. Når jeg så gør det, så kommer jeg ind på den her. Og kan se, hvis jeg bare søger Tangram her, så får jeg alle mulige ting her. Men jeg kan ikke søge Tangram SVG. Det giver mig ikke noget fornuftigt svar her. Tror jeg ikke i hvert fald. Den går lidt ud og sådan. Så brug Google til det. Jeg ved ikke hvorfor den hopper sådan frem og tilbage her. Nå, godt. Så kigger I her, at I kan se, der bare er nogle forskellige filer her. Men det er vi ligeglade med, fordi vi downloader bare dem alle sammen. Vi ser, nu kommer der en zip-fil ned her. Det er sådan en fil, der kan indeholde flere filer, og der kan også være noget sikkerhed på og sådan. Og hvis jeg bare åbner den, så burde der... ja, så har den lagt en mappe her nu, hvor den har pakket den ud. Se, den oprindelige fil ligger heroppe og hedder sådan der, ikke? Med zip på enden. Og det skal jeg lige finde ud af, hvordan I åbner den på en Windows-computer. Mac'en gør det bare af sig selv. Det kan også være, at Windows-computeren bare gør det. Det, den så indeholder, det er forskellige filer. Og se, det her, det er vi ikke så interesseret i. Oh. Hvor er vi henne af? Der. Nu ved jeg ikke, hvorfor den hoppede op. Det gjorde den altså. Men se, de her renderfiler, det er nogen, der er blevet behandlet, så det er ikke den råfilen. Den kan vi ikke gøre så meget ved. Og i FabLab Nordvest vil man ikke bruge PNG-filer, der vil man bruge PDF-filer. Så derfor så vil vi gerne have kilden. Og der har vi altså den her. Den der gider ikke at åbne i GIMP, men det gider den her godt. Sådan er det lidt forskelligt nogle gange. Så jeg åbner den her, højreklik og sige åbne med. Inkscape. Sådan. Så Inkscape er et program, der tillader os at arbejde med de her SVG-filer. Lad mig lige vise, hvordan jeg tidligere har arbejdet med det. Jo, ser I, det her det er nogle skilte, jeg skulle lave hjem til gården. Hvis jeg lige trykker, hvis jeg nu lige siger View, Display Mode, Outline, så kan vi se det hele. Der er nemlig nogle af de her streger, er så tynde, så man ikke kan se dem, så vil man gerne se outline af dem. Så her har jeg lavet nogle huller her. Den der er så tynd, så den ikke skærer den. Den der er så tynd, så den, eller den har den rigtige tykkelse, så der bliver det skåret. Så det er altså huller til skruer her i hjørnerne på skiltene. Og her er der så skrevet noget. Det bliver ikke skåret, det bliver brændt i overfladen, hvor kanterne her i stedet for, det bliver skåret. Og det kan man så se, hvordan det ser ud, hvis man kigger her. Så det er det færdige skilte. Sådan der, som I kan se, så er det jo skåret i træ. Skåret i kanterne her. Og her der er det sådan graveret, eller på engelsk raster. På lasercutteren ser det så sådan her ud, så der er den altså inde i, og først så kører den frem og tilbage og graverer det. Og bagefter så kører den rundt og skærer først huller og bagefter kanter. Så det er altså et eksempel på, hvordan det her ser ud. Men tilbage til vores Tangram-fil, som vi har åbnet her fra vores zip-fil og ind i det, der hedder GIMP, eller The GIMP. Godt. Det allerførste, vi skal gøre, jeg hopper lige tilbage til den her, det er, at vi skal finde størrelsen på arbejdsområdet, og det er det her. Størrelsen på arbejdsområdet finder man under Fil og Document Properties. Og så sætter man altså, vi skal have sat den til millimeter, og vi skal have sat størrelsen til 600 mm og 400 mm. Det er vist forkert sted, det der. Ramme. Godt. Det gør vi altså under File og Document Properties. Der sætter vi så først den her default units til millimeter, og bagefter så skriver vi så 600 her i width, altså bredden, og 400 mm her i
Så er sådan, hov, der skal vi da også have millimeter på der. Det var lidt mærkeligt, den ikke gjorde det af sig selv. Sådan. Og så lukker man den igen. Og så blev vi sådan lidt gladere. Jeg gør lige den lidt større her. Jeg kan zoome ind og ud ved at holde kontrol inden og zoome ind og ud med min mus. Godt. Jamen så har vi, nu har vi nu størrelsen på canvaset. Ser sådan her ud. Det er sådan, så nede i FabLab, der skærer man altså op fra venstre hjørne. Det er ligesom nulpunktet. Så derfor så kan det være en god idé at lægge den derop. Så jeg trykker Ctrl A. Selvom jeg sidder på en Mac, så trykker jeg Ctrl A. Sådan er genvejene på Mac'en. Altså det samme som på Windows. Normalt bruger Mac jo Command. Ja. Man skal altså i det program bruge Ctrl til alle de der ting, man normalt bruger Command til. Så Command A for at markere alt. Og så kan jeg flytte rundt på det her. Læg mærke til, at det her det faktisk er to lag, der ligesom er her. Her det er nogle streger, der er grupperet, og den her er ikke grupperet. Nu trykker jeg Ctrl-Z for at fortryde det her. Så markerer jeg lige det hele igen, og så siger jeg Object, fordi nu vil jeg gerne lige dreje det, så det passer bedre med det, jeg skal printe. Og så lægger jeg den cirka herop. Så zoomer jeg lidt ind på det her, jeg skal se. Ctrl og scroll. Godt. Jeg markerer det hele igen, for nu skal vi lave en vigtig ting. Det er at sørge for, at farven på kanterne og tykkelsen på kanterne eller stregerne her, de er maskinen tolkes som noget, der bliver skåret, for det her skal jo skæres og ikke graveres. Og det er meget præcist, fordi vi skal ind i Object Fill and Stroke, altså fyld og streg, kan man måske kalde det. Så skulle du gerne åbne sådan en herovre, jeg lukker lige den der, så vi kan få Fill and Stroke op. Altså alle de menuer, man har valgt, kommer herud til højre. Fill skal være ingenting, så jeg trykker på krydset der. Det var den sikkert i forvejen, jeg er lidt usikker på det. Men det skal i hvert fald være, vi skal ikke have noget fyld ind i den. Vi skal ikke gravere den nemlig. Og Stroke, der vælger vi så en fuld farve her. Og vi kan se, at den skulle gerne være fuldstændig sort. Det er den dernede. Ja, jeg tror altså, at den her er fuldstændig sort. Det er lidt svært at læse det, men det burde være hexadecimalt det her. Altså 0 rød, 0 grøn, 0 blå, altså RGB. Så jeg ved ikke, hvad det der A betyder til sidst, men det er i hvert fald, det betyder 16 gange 16, det der. Det er jo hexadecimalt, så det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, eller 0 kom først. Og så kommer der A, B, C, D, E, F. Altså sådan så, en af de her gælder for 16, ligesom i det binære talsystem, der ville det kun gælde for 1 eller 0. Det siger jeg bare, fordi I er matematikhold, så det er meget sjovt lige at få med. Godt, så nu har jeg altså valgt ingen fill, stroke, som der er full color. Full color, men sort, håber jeg. Og så den her stroke style, det er den sidste, der skal vi sørge for, at bredden på kanterne her er 0, nu skal jeg lige fortryd. Ja, fordi det er noget med på engelsk, der er komma, det er jo punktum. Så det er altså 0.002. Bum. Og så forsvandt mine ting. Og det er fordi, de er så små, så jeg ikke kan se dem. Så det var det, vi så lige før med det her, jeg havde lavet. Hov, det ved ikke, hvad jeg gjorde. Nu tager jeg lige her og siger View og Display Mode og Outline. For så kan jeg nemlig se, selvom stregen er for tynd til, at jeg kan se den, så siger programmet, amen, Morten vil gerne se det her alligevel. Og så tror jeg faktisk, at vi er glade, og kan begynde at eksportere det her til PDF. Jeg viser jer lige et par værktøjer, fordi det er jo helt oplagt, at når I har lavet den her figur og skåret den ud, det er jo det er en relativt passende størrelse for at bruge materialerne lidt fornuftigt og tiden, fordi det tager også tid at skære det her. Man kunne sagtens lave et kæmpe stort tankram, men så kommer der lidt kø ned ved laserskæren. Men når I så har skåret den her, så er det jo helt oplagt, at man også laver en ramme til tankram-spillet. Altså, når den er samlet som et kvadrat, som vi så i... Hvor så vi det henne? Det så vi i den der. Hvis det er samlet til et kvadrat her, så kan man altså lave en ramme udenom, og man kan jo selvfølgelig også lave en bund til det. Men det bliver så jeres egen opgave, men jeg kan sige til jer, at I skal jo bruge de her værktøjer, en eller anden form for kvadratværktøj, eller firkantsværktøj, og der tænker jeg så, at I kan simpelthen lave
altså både rammen udenom og bunden. Og der er det jo oplagt, at man lige bruger, for eksempel, nu ved jeg ikke, det passer da nok meget godt med, at den kunne ligge herinde. Det skal I selvfølgelig være mere præcise om. Og så bruger man, hvis det er både af bunden og størrelsen på den ydre ramme i rammen, så kan man lave sådan her duplicate og flytte den. Man skal ikke bruge copy-paste, fordi det har nogle mærkelige egenskaber. Og så kan man igen duplikere her. Og så kan man, hvis jeg holder kontrol inde, så holder den, man kan hive hjørnerne her, men kan du se, hvis jeg holder kontrol inde, som jeg gør nu, så holder den størrelsen, hvor hvis jeg ikke holder kontrol inde, som jeg ikke gør nu, så kan jeg skævvride den. Så nu trykker jeg lige kontrol tæt, og prøver igen at skalere den til noget, der er mere passende. Sådan der, og så kan jeg smide den ind der. Kan I se, hvis jeg skærer det der, så vil der komme hul i midten. Og hvis jeg skærer det her, så vil det bare være en plade. Og hvis den her ramme, bliver det jo så til, hvis den kommer oven på den her, så har man en ramme med en bund, hvor at tangrams-billedet kan være inde i, hvis man havde lavet det præcist. Vær opmærksom på, at de her jo selvfølgelig også skal fillets og strokes, sådan som vi kender det fra den anden her. Bum, og ja, okay, den har faktisk ramt rigtigt her. Så burde de også forsvinde, hvis jeg siger view og display mode normal. Og det gør det så med os. Så det tror jeg simpelthen, at vi bliver glade for. Display mode. Outline. Godt. Nu sletter jeg lige de her to igen, for dem skal vi ikke bruge i den her sammenhæng. Hvis man laver meget store objekter, så kan det være en god idé at lave en test, der er mindre. Med det her, der tænker jeg, at det er nok fint at have den i den her størrelse. Men hvis man har et meget stort plakat, så er det en meget god idé at teste de forskellige elementer op i hjørnet. Så man ikke kører hele jobbet første gang, men bare kører en lille del af det for at se, om man har ramt den rigtige branddybde på det materiale, man sidder med. Godt. Nu har vi lavet vores figur i et SVG-format. Så gemmer vi det først i SVG-formatet. Det er bare at gemme, tror jeg. Nå, nu har jeg gemt nogen i den fil, jeg har hentet fra nettet. Det går nok, men det er selvfølgelig ikke en god idé. Mortens udgave skal være her. Ja, den her. Så nu er den gemt som SVG-fil. Det betyder, at vi kan gå tilbage og arbejde videre med den. Men jeg vil også gemme den i det format, som rent faktisk printeren modtager. Og den er så smart, så den modtager PDF-print. Ja, det lyder helt mærkeligt, men det gør den altså. Så vi prøver at sige Save As. Og så hernede får vi nogle flere muligheder. Så SVG, det er jo den der standard, og der er nogle forskellige standarder. Lad os bare holde os til den her Inkscape SVG. Og så har vi det her Portable Document Format. Bum. Og så siger vi, vi kalder den bare det samme. Den må godt hedde Mortens udgave, så længe den bare har et andet efternavn her. Nu kan jeg ikke engang huske, hvor jeg gemte den. Downloads, Tangram Set. Ja, okay, så ryger den derind. Det er fint nok. Gem. Og så spørger den om nogle forskellige ting. Det er sikkert fint. Og så skulle den ligge her i den der. Ja, fordi jeg gemte jo bare oven i den her mappe, som jeg havde hentet og åbnet. Så de her to er det samme. Og den der, det er så den nye udgave, og det er den, jeg i princippet skal have over på den maskine, hvor man så lasercutter fra. Så det, man gør over på maskinen, det er simpelthen bare at åbne sin PDF. Og den ser jo lidt mærkelig ud, fordi at der er sådan et stort bart område. Men I skal forestille jer, at det her, det er hele det arbejdsområde, man har i lasercutteren. Og der ligger måske en plade, og den kan måske kun være så stor, og det kan være, der er skåret lidt i hjørnet her og her og her. Fordi man finder nogle rester, der lige passer til det her, man er i gang med. Men altså det, der så sker, det er, at hvis man har sat laserens udgangspunkt til at være heroppe, det gør man normalt, man kan flytte lidt rundt på den og sådan, så hvis nu man har sat laserens udgangspunkt til at være her, så starter den altså som om, at det var oppe i hjørnet, og så vil den tro, at arbejdsområdet i virkeligheden ligger her og uden for den her tegning. Det gør man på selve lasercutteren. Men hvis den bare er indstillet normalt, og man trykker print ind i lasercutteren, for det er en printer, kan man sige, så vil den simpelthen skære, og hvis der lå en fuld plade her, jamen så er det her, what you see is what you get, så vil den simpelthen skære de her rammer. Det skal siges, at på lasercutteren i printindstillingerne, der er der noget galt med den her lige her, så skal jeg lige se Tangram. Ja, der burde være en streg der. Nå, det kan I jo så fikse i jeres.
I indstillingerne er der to typer indstillinger. Den ene det er jo at cutte, og det kan jeg ikke huske hvad hedder. Og den anden det er raster, og det er jo så det der hedder det, det der med at den graverer. I det her tilfælde skal vi kun cutte, så der kan I tage den der hedder only cut. Og så skal I indstille afhængig af det materiale I har. Der er en masse eksempler derude, men hvis det er for eksempel træ, så skal I indstille hastigheden til 50% og brænde effekten på måske 4%. Og det er lidt forskelligt, men det må vi arbejde på derude. Og så ellers så er det om at trykke print, og så skal I huske at tænde blæseren. Det skal vi selvfølgelig nok hjælpe jer med. Og åbne vinduet er også en god idé. Og så bliver man ved lasercutteren, så længe den er tændt. Jeg glæder mig til at arbejde videre med jer.